Peter eller Søm højre. Hvad hedder du så? Magnus. Prøv at se, der er også en gave til dig, Magnus. Kan du også give en krammer til Spider-Man? Ah, det var godt. Klap lige højt af Magnus, så må du gerne gå ned igen, Magnus. Kan du hænge på dit højre ben? Kan du hænge på dit venstre ben? Kan du hoppe op med begge ben? Kan du det? Hop op og ned. Nu bliver det så lidt sværere, nu skal I øge op. Ræk med nosen, stå på højre ben. Ræk med nosen, stå på venstre ben. Ræk sammen, Jesper. Klap kæmpe øje, for det er jo også en vinder, vi har. Kan du give high five til ud? Okay, prøv lige at kigge ud. Prøv lige at klap kæmpe øje til vinderen. Tak for hjælpen, så må du gerne gå ned igen. Hvad siger du, ud? Skal vi lige se, Bok? Hva? Kom I bare op, begge to, siger jeg, men I må gerne komme begge to. Ja. Finder vi, der var en gave mere? Skal du bare se? Det skal ikke være sådan lige med det der, når I ligner hinanden så meget. Her, se herovre, ven. Victor, det er da et sejt navn. Victor, her er en gave til dig. Kan du give high five til Spider-Man? Det var godt. Skal han have en krammer? Skal han have en krammer? Ja, klap lige kæmpe højde, Victor.